hvad gør vi? Filmer du? Mhm. Ej, har du lige filmet det med min lort, eller hvad? Ej. Ej, se i benet, det ene, det der lige. Ja. Ej, fuck, den er stor, mand. Jeg tror ikke, man kan gøre den bange, hvis man skriger højt. Så den... Ej, hvad gør vi da? Hvorfor skal de altid sidde nogle steder, når de ikke lige kan få fat i med fusningerne? Hvis man sidder midt på, ikke, så er det bare knalde. Men man kan jo ikke knalde der, når man sidder der. Så nu, det er pis. Nu gør vi kraftedeme. Så gør det. Nu er jeg bare nu. Så går den. Whoopty! Kom nu. Sådan der, jeg tager. Jeg filmer imens. Prøv lige at tænke, så er den kun så langt for mig. Med fusningerne. Det er lige meget, når pladsen, så dør den. Ja, men hvad nu, hvis du sprøjter? Ej, ej, bare det er ulækkert. Ej, ved du hvad, du bliver nødt til at løbe ind og lufte den dør. Nu, kom. Så skal jeg gøre det? Ja. Så gør jeg. Du skal ikke kigge på den. Nej, det gør jeg heller ikke, fordi jeg kigger på mig. Det er nu sådan en der er bange. Skal du? Det er mig. Den lader sådan lidt ben. Den sidder bare i tændt hoppeposition nu, man tænker. Jeg zoomer lige. Jeg tror, den er efter struben. Vi bliver nødt til at gøre noget. Nu er der ikke spændt, du gør noget. Jeg har lige taget med i løbet. Nej. Fordi ham der er til at hjælpe os nu. Nu bliver vi nødt til at blive hælder ham. Nu skal han komme forbi. Hallo? Hvor er han henne? Hvad nu hvis... Kan vi ikke gå ud og hente ham, mand? Ej, han kommer nok her, fordi du tror det. Skal vi lige vinke efter ham? Kuk. Kom lige her. Vinke, mand. Jeg er nødt til lige at forstå, at han ikke løber. Ej, du bliver nødt til at hjælpe med råd, som jeg kender dem ikke. Ej, nu kører han hele vejen rundt igen. Ja, nu kommer han herhen. Det kan jeg godt sige. Der er kraftedeme. Hvad hedder han? Ove. Ove! Kuk. Han er kraftemaskinen til vores mand. Han er manden. Ej, jeg bliver nødt til at ryge nu. Den er godt nok også. Nej, hvor jeg var helt forkert altid nu. Ja. Det er lige præcis nogle dyr, der jeg ikke vil have i stuen, når vi har vinduet nu. Den er nok kommet ind af vinduet. Højst sandsynligt. Ja, det er sovevalget, tror jeg. Hvor kommer den fra? Den er godt nok stor. Nu kommer han herom, så må der altså lige råbe efter ham. Hvad med Rønnes far, han ikke hjemme? Nej, det er jo derfor, han så græs. Det var ham, der viste den. Min klummer. Jamen, det kunne bare være noget ferie, jeg var hjemme alligevel. Nej. Nå. I sommerhus.